Karen, og i dag der vil jeg prøve at lære jer lidt om at lave en drillepind, et stykke legetøj til kat. Du kan vælge at købe det i en dyrehandel eller andre steder, og så vil det som regel være lavet i et kunstmateriale. Jeg vil foretrække at kan lave det selv, og kan lave det i naturmaterialer. Her har jeg valgt en bambuspind, noget sisalsnor, og så nogle fjer, jeg har fundet i naturen. Og det er ganske simpelt at få det hele bundet sammen til lynhurtigt at blive en hjemmelavet drillepind. Du kan jo selvfølgelig lave den præcis som du har lyst til, med at forstærke den med tape eller binde noget ordentligt sammen, fordi det skal jo gerne være sådan, så din kat den kan lege i mere end 2 minutter uden at splitte det hele ad. Men den simple udgave, du binder snoren sammen med pinden. I den anden ende af snoren tager du et par fjer og noget tape, og så prøver at stramme tapen så godt fast rundt om snoren og fjerne som muligt, fordi så kan din kat forhåbentlig lege en anelse mere end 2 minutter, inden at du skal til at reparere på dit stykke legetøj. Men det her det er som sagt bare en idé til, hvordan du kan lave en drillepind til din kat, og få den til at gå på jagt efter legetøj indendørs. Så god fornøjelse. Håber du får lavet en.